Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man laver de her rigtig søde blå negle, og jeg ved, de har et eller andet navn, men jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Jeg kan ikke huske det. Ja. Yeah. Men i hvert fald synes det er meget pæne, så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang med videoen. Jeg starter som altid med at lægge et labiskud. Og så lægger jeg to lag af den her lyseblå neglelak. Og så lægger jeg egentlig bare noget latex rundt om neglen, fordi jeg skal bruge en svamp til at lave en gradient bagefter. Så på svampen, der tager jeg den lyseblå neglelak og en mørkere neglelak, og så dupper jeg det egentlig bare på neglen med den lyseblå neglelak øverst et par gange. Og når jeg så er tilfreds med, hvordan det ser ud, så piller jeg latexen af og lægger et lag topcoat. Og når topcoaten er tør, så tager jeg noget striping tape på, og så lægger jeg noget latex bagefter. Og så tager jeg svampen igen, bare hvor farverne er modsat, og så dupper jeg det egentlig bare på, indtil jeg er tilfreds med, hvordan det ser ud. Og så tager jeg egentlig bare tapen af, og når jeg har taget tapen af, så tager jeg latexen af. Og hvis jeg så sidder noget neglelak, så renser jeg det egentlig bare af med en pensel med neglelakfjerner. Og så slutter jeg som altid af med et lag topcoat. Og det er så sådan, de negle lidt masse ud. Jeg håber virkelig, at I kan lide dem. Og ja, det var så i hvert fald en video. Jeg håber, at I kunne lide den, og så ses vi egentlig bare i den næste. Hej!